Nej. Forleden dag var ude at gå en tur. Vi vandede i Lønstrup med en af mine gode venner. Lønstrup er en skøn lille by med en flot strand. Vi gik langs vandet og så lyset, havet og det vand, der løb fra land mod havet. Og på sandet dannede det nogle fuger, nogle mønstre, som jeg filmede. Og da jeg kom hjem og så den video, jeg havde taget i Lønstrup, så kom jeg til at reflektere over fugerne og vandet, himlen og havet. Og det blev til et digt. Og det vil jeg gerne dele med dig. Så have som tiden løber med sandet. Som tiden løber med sandet og bringer det en. Bringer en hid og did. Som tiden blandes med vandet, der bæres af længsel. Hvor vi søger i tidens mange sandkorn. Vi higer og søger i hjertets kammer. Forviler os så nær, så fjern. Det uimodståelige, der drager. Som sirenerne sang, så dragende som et lys i mørket. Og tiden snæver. Og spejlet i vandet fortæller, at tiden løber ud. Horisonten er blå, som de øjne tiden forsvandt i. Vandet sletter alle spor. Men fugerne er tegnet i hjertet, som tiden dog løber i sandet, som hengemte strejf af kys mod mulige kender, og varme læber. Skyerne er forsvundet, og himlen er blå. Der stod du engang i omfavnelsens rose. Blev du et med himlen, et med længslen, et med det blå. Luftens elegance, der strejfer din milde kend. Øjnene sænkes, og kysset, ja, kysset, er umodståeligt blidt. Blidt derude i horisonten. Dream nights. Og nyd de sidste uger, der er tilbage. August. Det har været nogle varme dage her sidst i august. Det har skabt glæde
og lunet sindet. Håber, jeg har haft glæde af det. Jeres tid, jeres drømme, hold fast på, tag vare på jer selv, hinanden. Ja, be wise and nice. Heart.